Hej. I den her video, der skal vi kigge på Excels håndtering af datoer, fordi ikke alt, der ser ud som datoer, forstår Excel som datoer. Til det der har vi lavet det her lille eksempel, hvor der er noget, der ser ud som datoer, uden nogen mellemrum i. Der er noget, der ser ud som datoer med noget punktummer i, som adskillelse, og der er noget, der ser ud som datoer, der har bindestreger som adskillelse. Og vi har lavet alt til at være det dag, måned og år, som er rækkefølgen. Og det man typisk kunne tænke sig, det er, at jeg vil gerne have et overblik over det her, så hvis jeg kunne lave en pivottabel, hvor jeg kan få det her summeret op per måned og per år, sådan noget, så vil det give mig et bedre overblik. Så normalt så vil man lave en pivottabel, og den siger vi, den sætter vi på det samme ark som mine data, bare så vi lige kan følge med her. Og så siger vi datoerne ned, og omsætningen. Det var det, vi forsøgte at se. Hvis man vil kopiere det, så kan jeg ikke få lov, og i det hele taget så lister den også de samme datoer forskellige steder. Der er ikke noget summering over det her, så det fungerede ikke. Så hvis vi sletter det, og så vil jeg vil gøre, det er, at først så vil jeg formatere det som en tabel. For det første, det bruger man til, for eksempel hvis man skal lave lookup, så fungerer det meget bedre, men det kan vi tage en anden gang. Hvis vi tager tabellen og siger datoen, så går man til data, text to columns, og her vil vi gerne have den tabulator separeret, fordi vi gider ikke ændre det. Og så i det næste trin, der er det vigtigt, at vi vælger dato, og så vælger vi, hvor vi kommer fra. Og det er altså dag, måned og år, som er rækkefølgen, vi kommer fra. Og det er vigtigt at fortælle Excel, hvor vi kommer fra, og ikke hvor man gerne vil hen til. Bare så man er opmærksom på det. For når vi så får det afsluttet, så præsenterer det sig som datoer. Man kan se heroppe, at den opfatter det som dato. Og når vi så forsøger at lave en pivottabel, hvor vi trækker datoen ned, så har den allerede grupperet det. Og hvis vi tager omsætningen over, så den har allerede grupperet det per dato. Og siden har datoen 2 gange, så vi kan bare vælge at fjerne den ene. Men hvis vi nu gerne vil have haft det per år også, så kan vi gruppere dem yderligere og sige, at vi også gerne have år med. Så nu har jeg en sum på hele 2024, og jeg har på de enkelte måneder, og jeg har på de enkelte datoer. Så for eksempel den 12. april, der er det 827, og hvis vi kigger herover, så har vi den 12. april 2 gange, og summen af de to, det er de 827. Så fungerer det. Så det var tippet. Brug data, text to columns, og sørg for at angive, hvor man kommer fra. Så formaterer Excel det rigtigt. Det kræver selvfølgelig, at datoen kommer ens, men hvis det er en eller anden form for eksport, man har lavet, så kommer de jo typisk ud ens. Det er bare ikke sikkert, at Excel opfatter, at det er datoer. Så det her, det er hjælpen til det. Tak for nu.